Allan, vi kom fra den der bygning 7. Den har jeg jo aldrig hørt om. Jo, det havde jeg så, men det er der rigtig mange, der ikke har. Hvad er det for noget med den bygning 7? Jamen altså, man kan sige, at bygning 7 for mig var jo en slags opvågningskald. En wake-up call til, at der virkelig er noget galt. Ikke fordi jeg ikke kunne forestille mig, at amerikanerne selv har haft noget med 9-11 at gøre. Det har jeg faktisk sådan forestillet mig i lang tid, men det var mere sådan, jeg havde mere den indgangsvinkel ud fra Fahrenheit 9-11, den film med, hvad han hedder, Michael Moore, at man måske kørte en eller anden form for samarbejde med Saudi-araberne, og man havde fået nogle fanatiske terrorister til simpelthen at flyve dem ind i højhusene, og så styrte højhuset sammen med det, og det var ligesom den forbindelse, der var til det. Og så havde man grund til at gå med i krigen mod for at få olie. Men hele den historie, den ændrer sig jo dramatisk, når lige pludselig går op for en, at de selv har sprunget husen. At de 19 flykaber og Al-Qaida faktisk ikke har en fløjtende fis med det hele at gøre, det ændrer jo drastisk på hele historien. Altså at det... Nu skal man passe på med at sige, hvem det er, der står bag, men altså... Der er jo elementer fra regeringen og fra skyggeregeringen bagved, som styrer den amerikanske regering. Altså de her kræfter, det er jo helt sikkert noget med det at gøre. Altså CIA og til dels også Mossad, den israelske efterretningstjeneste, og ja, måske også FBI. Men altså man kan sige, jeg har alligevel en vis form for respekt for FBI. Altså man skal huske på, at CIA det er dem, der opererer i udlandet. Ja, det er spion. Det er spionage. Ja, altså de opererer ikke på amerikansk grund. Det er faktisk imod den amerikanske grundlov, at CIA de overhovedet må operere på amerikansk grund. Og det er jo der, hvor FBI de træder i karakter. Og der vil jeg godt lige i den her sammenhæng nævne en meget sjov lille ting, jeg lod mærke til. Der var en film i dansk tv her, enten sidste weekend eller forrige weekend. Jeg mener, den hedder Under Siege. Den er lavet før 11. september, og den handler om, ja, det er noget, vi kommer ind på lidt senere, mig og Christian, med manipulering. Fordi det er en meget stor del af det. Men den film her var jo netop et genialt manipulationsvåben. Fordi netop i den film, der fremsætter man, at New York vil blive angrebet af muslimer. Man ligesom forbereder folk på, at jamen, der kommer nogle muslimer og angriber os. Og det sjove i den film, det er, at netop der er der nogle FBI-agenter, der har fået nys om noget CIA-indblanding osv. Og de går faktisk ud og arresterer de her CIA-agenter i den film, for det har de ret til. Og jeg sad og jublede i mine små hænder og tænkte, det er sådan noget, vi skal have til i virkeligheden. Vi skal have nogle ærlige efterretningsfolk, altså inden for PET og Forsvars Efterretningstjeneste og så videre, der simpelthen går ud og så arresterer nogle kriminelle. Altså inden for staten, altså inden for de statsstyrede systemer, skal vi have nogen til at gøre deres arbejde og virkelig, hvad skal man sige, ja. Det... Men det var faktisk yderst interessant at se den film, hvordan at vi bliver påvirket i den retning af, at jamen, der kommer nogle muslimer, og de angriber os. Og hvad skete der? Jeg ved ikke, hvor gammel filmen er. Den er lavet lige før 2001. Og hvad skete der? Der kom et kæmpe angreb, og muslimerne fik skylden med det samme. Ja. Og så den ligger allerede indprintet, ja, i ens sind. Det var sort propaganda. Det. Jamen, det er det, det er. Og det er det, man kan se, altså, efter man ligesom har... Jeg kalder det for at vågne op, eller det gør vi sådan... Også mennesker, der render rundt og ser verden med de her nye briller her. Det føles som om, man vågner op af en drøm, fordi man kan se det her manipulationsspænd. Man kan se de ting her. Altså, det er virkelig rystende, ikke også? Og man bliver sgu også ked af det. Man vågner så også op af det med fornyet styrke, føler jeg i hvert fald, fordi at man ligesom er glad for, at man kan se, hvad man er op imod, og hvad har vi med at gøre. Og I må undskylde, hvis jeg springer lidt i, fordi der er så meget i det her. Så du springer ikke, det er altid særligt. Så hvad det hedder... Men bygning 7 var ligesom startskuddet til mig, til at der skete noget. Det gik jo sådan set ikke ret lang tid i min søgen, til at der kom et nyt begreb op, som faktisk er meget, meget og langt alvorligere. Det er et begreb, der man omtaler ved New World Order, den nye verdensorden. Ja, det må du lige forklare lidt om. Jamen, jeg prøver at forklare lidt om New World Order. Det er altså første gang, hvis man begynder at kigge på det, så vil man finde ud af, at New World Order, det var noget som Hitler. Det er på sin vis en fascistisk tankegang, som Hitler, han, hvad det hedder, arbejder ud fra, og det går ud på én verdensregering. Altså Hitler, aha, Hitler, han lå ikke skjult på det. Altså han kæmpede for sit tredje rige. Ja. Og det skulle så
altså det er et stort rige på hele jorden, og det var det Hitler han kæmpede for, det lå han jo ligesom ikke skjult på. Det der så er det rystende ved det her, det er at det går op for en af ledere i nyere tid. Altså tilbage i 91, der gik George Bush, altså George Walker Bushes far, ja, ham der startede den første golfkrig. Ja. Der går han ud på talerstolen til kongressen, og så siger han, nu har vi muligheden for at implementere den nye verdensorden. Ligesom FN's forfædre, de har ønsket os det. Og det hele skal være baseret på lov og retningslinjer, og det hele det bliver i og så godt. Og det han siger, det er sådan set, at de arbejder sig hen imod en verdensregering. De lægger ikke engang skjul på det, de her mennesker, at det faktisk er det, de gerne vil have. Men så kan jeg så spørge dig, Allan, hvad er der så galt med New World Order? Hvad er der? Så vil der aldrig komme krig og sådan noget. Det har du fuldstændig ret i. Og jeg skal da også være helt åben og ærlig og sige, jeg har sådan set ikke noget imod, at hverken vi har regering her, eller vi har en eller anden form for verdensregering. Problemet er bare, at vi sidder over for nogle kriminelle mennesker. Det er nogle onde mennesker, der styrer det show her, der tænker på profit og magt. Altså, ja, hvis nu det hele lever en god idé, altså hvis nu det hele lever gode mennesker med gode intentioner, så kunne det da ikke være bedre, og så ville det da være fint nok. Og, altså, ja, den er lidt hård, den der, fordi at, jeg ser jo bare de mennesker her som onde. Altså nogen, der planlægger terrorangreb på deres egen befolkning. Nogen, der får implementeret terrorlovgivning ude i den hele vestlige verden. De er ikke gode. Det er nogle onde mennesker, og de eneste, de tænker på, det er profit og magt. Og det er der, hvor det hele ligger galt. Og det er der, hvor Obama, han er så farlig. Obama? Jeg har da også hørt meget godt om Obama. Jamen, det har jeg også. Men jeg har også hørt meget dårligt. Og alt det dårlige, jeg har hørt, det er ikke noget, man hører i de danske medier. Det er noget, man bliver nødt til at finde andre sider, og man bliver nødt til at kigge på andre informationskilder end lige Berlingske Tidende og Politikken og Ekstrabladet og DR2, eller DR2 kan godt være med nogle gange, men det er altid for sent, deres programmer bliver sendt. Men de har faktisk nogle gode nogle gange, men dem kan vi vende tilbage til på et tidspunkt. Ja, meget gerne. Fordi dem vil jeg godt referere lidt til. Ja, absolut. Men altså, der foregår så mange ting med lige præcis med her Obama, som man slet ikke snakker om i medierne. I Danmark, der elsker man ham jo, og han bliver forgudet, og alle for... Ja, det er lige før, han er blevet Kennedy forgudet. Ja, ja, og det er fuldstændig uberettet, fordi at... altså i USA, hvis man begynder at kigge lidt på YouTube om Obama, der er en film, der hedder The Obama Deception, og der findes... skal lige oversætte? Det er... Obama-snyden, eller ja, sådan altså, noget? Ja, bedraget. Bedraget Obama, kan man sige. Ja. Jeg kalder det også for illusionen Obama. Nå ja, selvfølgelig. Men altså, det går lidt på, at der er ingen, der ved, hvad han rigtig hedder. Der er ingen, der ved, hvilket land han egentlig er født i. Han vil ikke fremsætte sin originale dåbsattest. Der er rigtig mange ubesvarede spørgsmål omkring herr Obama. Der går lige frem snak om, at han ikke er berettiget til at være amerikansk præsident. Det har jeg hørt også. Ja, men det er ikke noget, man hører ret meget om. Men det er en kæmpe sag i USA. Og det er ikke kun hvide, racistiske jødehader, eller hvad man skal kalde dem, der tænker de her tanker. De er altså helt almindelige mennesker, og det er også i de sorte kredse, man begynder at snakke om de ting her. Hvis han ikke engang er berettiget til at være amerikansk præsident, hvordan kan han så være øverst befalende for ja, deres atomvåben og deres krig, deres kæmpe krigsmaskine, skal militær overhovedet tage ordre fra ham? Kan han ændre i grundloven? Har han overhovedet nogen magt i USA? Og mig er den modstand, man ser mod Obama i de danske medier. De bliver jo lagt op som folk, der er imod sundhedssystemet, og folk, der er racister. Og man kan jo ikke sige noget dårligt om manden, uden at blive betragtet som racist, men... begynder at undersøge sagen lidt, så skal jeg love for, at der dukker nogle dårlige ting op om manden, og han er måske ikke lige Guds bedste barn. Jeg har faktisk oplevet det samme. Jeg søgte på Obama, og der så jeg, at han havde været sådan en sagfører, der lagde op til, at bankerne skulle låne til folk, der faktisk ikke kunne betale lånene tilbage. Og så sagsøgte han bankerne, fordi bankerne ikke ville låne til disse mennesker, som vitterligt ikke var i stand til at tilbagebetale. På den måde har han været med til at skabe den der kritiske situation på finansmarkedet, hvor folk ikke kan betale deres penge tilbage. Lige præcis. Han ikke nok med, at han har været med til det. Han er jo den første amerikanske præsident, der har haft så mange finansielle rådgivere og så mange folk fra Wall Street omkring sig. Hvis man kigger på hans kabinet,
eller de folk, der, altså, hvad hedder der det? Der rådgiver han. Ja, altså hans rådgiver osv. Ja. Det er egentlig finansfolk. Det er aldrig set før i amerikansk historie, at der er så mange finansfolk omkring en præsident. Der er aldrig blevet brugt så mange skattekroner på hjælpepakker, bankhjælpepakker. Ja, det er helt utroligt. Altså, vi snakker trillioner og trillioner af dollars, som bare er blevet hældt ned i et stort hul. Altså, ned i de bankers lommer, som egentlig har været skabt krisen. Og jeg ved godt, at folk, der sidder og lytter, der aldrig har hørt om New World Order, eller mange af de ting her, de sidder bare og ryster på hovedet nu. Det er jeg godt klar over, men det handler altså om at være åben og begynde at kigge og undersøge de ting her, fordi der er ikke noget, der er hemmeligt i det. Det eneste, der er hemmeligt i det, det er, at det ikke kommer i massemedierne. Det er rigtigt. Altså, fordi informationen findes, og det handler bare om at søge den. Og det bliver vi nødt til. Vi bliver nødt til at uddanne os selv i, hvad der foregår rundt omkring. Vi kan ikke bare blive ved med at sige, jamen det er en skør konspirationstosse, fordi det har ikke en ski med sagen at gøre.